Det er en glædens dag i dag, selv på denne regnfulde, grå, triste og blæsende 11. septemberdag. En passende dag at ophæve fiktionen på, kan man sige, eller i hvert fald annoncere, at fiktionen er ophørt i et eller andet begrænset omfang i hvert fald. Fordi Council of the Seven Esvali har nemlig for ganske nylig, i søndags den 9.9., lavet en ny national lov af 2018 for nationen Danmark. Og hvem er Council of the Seven Esvali? Ja, den 11. juli i år gik Council of the Seven Esvali, som jeg selv er rådmand i det, der hedder de facto regeringen for nationen Danmark. Og så tænker de fleste nok, hvad snakker han nu om? Altså, vi har en regering. Nej, nationen Danmark har ingen regering. Nationen Danmark har ingen ledelse overhovedet. Det er kun det fiktive firma, staten Danmark, som ikke rigtig har noget med Danmark at gøre. Det er et privat ejet udenlandsk selskab, som er den her administrative enhed, som har indsat sig selv som administrator for hele nationen og det danske folk. Det er ikke dronningen, der styrer Danmark. Det er bestemt ikke Folketinget, der styrer Danmark. Det er staten. De alle de private virksomheder i det her konglomerat, som staten er udgjort af alle de her firmaer, det er det, der styrer fiktionen, det private selskab, Danmark. Så nationen Danmark har været uden ledelse i meget lang tid. Hvor lang tid helt specifikt, det ved jeg ikke. Men i hvert fald siden 53, sikkert også før. Så den 11. juli i år, der fik nationen Danmark i al stilhed en ny, funktionel, lovformelig regering, bestående af 7 medlemmer af Council of the Seven Esvali. Og vi har nu udformet 3 love, som vi den 9.9. vedtog, og de er trådt i kraft, det vil sige, de er gældende nu for nationen Danmark. Så der er kun 3 love, I skal læse op på. Der er ingen paragrafer, der er ikke noget skjult sprog, der er ingen forbandelser kastet i de her love. Det er kun fakta, der står i den. Og hvad står der så helt konkret i den? Ja, det kan I jo prøve at gå ind og læse på hjemmesiden esvarli.one. Der ligger alle lovene, så I kan se dem med autograf og det hele. Jeg viste jer lige før en skitse af loven her, og her har I autograferne fra de med rådsmedlemmer, som har autoriseret loven. Den lov er ikke noget, vi har fundet på. Den lov er en manifestation af de menneskerettigheder, eviggyldige menneskerettigheder, som enhver mand og kvinde af myndig alder har i nationen Danmark og altid har haft. Sagen er jo den, at fiktionen alt for længe har rådet, illusionen bedraget, som vi er blevet lukket ind i, den her falske samfundskontrakt, som jo kun er et slaveri, det er, der er ikke andre ord for det, det er slaveri. Og fair nok, de er, som synes, at det er fedt at være slave, fordi så har jeg mit gode arbejde, jeg får min faste hyre, jeg har mit dejlige hus osv., og tingene kører jo. Det er der mange, der siger. Men det kører jo meget godt. Jeg ved ikke, hvor I får jeres informationer fra, men jeg kan love jer for, at virkeligheden ser anderledes ud, end det I får at vide i medierne. For det kører ikke ret godt. Vores jord er så forurenet og så forpestet af pesticider, chemtrails, vaccinerester, gift i maden, gift i luften, gift i jorden, alle steder, at der er nogen, der må gøre noget, fordi ellers så ender det der, hvor de, der styrer fiktionen, ønsker, det skal ende, at rigtig, rigtig mange af jer krasser af og afgår ved døden. Så der bliver en kraftig befolkningsreduktion, for det er FN's, det er den danske regering, det er EU's helt klare målsætning at reducere befolkningstallet drastisk med alle midler. Og det står i deres regler, og det er så dem, de arbejder efter. Vi har formet nogle lidt andre regler, der hedder,
nu skal vi til at opføre os, som om vi faktisk er ansvarlige på den her jord. Tag vare på jorden, tag vare på hinanden, og med kærlig udgangspunkt i naturen, begynde at genoprette de balancer, som er blevet så forskubbet i den gale retning. Vi har ikke tænkt os at være nogen som helst regering i forhold til det, som er fiktionsstaten. Fiktionsstaten klarer så fint selv at ødelægge sin egen struktur, og det er den godt og grundigt på vej til med al dens illusion. Og løgn oven på løgn, oven på løgn, oven på løgn. Og jeg tror, de fleste af jer har fået øje på, at den er rivende gal. Og vi er så 7 mænd og kvinder, helt præcis 4 mænd og 3 kvinder, som er gået sammen og sagt, nu er det nok. Nu ophæver vi fiktionen, i hvert fald for nationen Danmark, som en lov, som en række af love. Og de love, de giver mulighed for, at de, som ønsker at forlade fiktionen og skabe sig et bedre liv, der er så nu pludselig en faktisk i kraft trådt gyldig, gældende lovramme, man kan henvise til for at holde fiktionen for døren. Der er ingen, der siger, at det er let at forlade en fiktion eller en drøm, fordi hvis den drøm, man drømmer på overfladen, synes smuk og dejlig. Og jeg tror, mange danskere har sådan en følelse af, at jamen, Danmark er jo et skønt land. Det går jo godt for os alle sammen. Vi har alle sammen et sted at bo, vi har alle sammen et arbejde, i hvert fald næsten. Og det kører jo meget godt. Men hvis man skal ikke grave ret dybt i, eller krasse i overfladen, før man opdager, at der er virkelig meget, som er betændt, og som ikke fungerer, som er dysfunktionelt. Så derfor må der ligesom andre ting til, fordi den retning, vi er på vej i, har ikke løsningen. Det kan ikke nytte noget, at vi bliver ved med at producere vores madvarer med giftstoffer. Det kan ikke nytte noget, at vi bliver ved med at fylde os med piller og tro, at kemiske præparater hjælper vores krop, sind og sjæl og følelser, hjerte og det hele til at få det bedre. Der må nogle andre ting til, og vi må til at tage ansvar for vores liv. Vi må til at tage ansvar for vores handlinger. Og så må vi til at gøre de rigtige ting, der virker. Og en af de ting, som er rigtige og som virker, det er at holde op med at støtte fiktionen. Hold op med at støtte slaveriet, for det er et slaveri, I er fanget i. Og staten er et privat ejet firma, som ikke har jeres bedste interesser i sinde overhovedet. Vi har lavet en pressemeddelelse, hvor vi forklarer, hvad det er, vi har gjort, og hvorfor vi har gjort det. Den vil jeg også anbefale, at I går ind og læser. Og for uden den her lov om nationen Danmark, som jo er en stadfæstelse af naturretten, som altid har været den øverste jurisdiktion i nationen, og nu er den så også lovnedsat og autoriseret af 7 levende mænd og kvinder. Så har vi også lavet en lov, der hedder allodium for landområdet Danmark, og den er interessant for rigtig mange, og specielt jer, som har huse og ejer ejendom eller ejer jord. Fordi, hvad er det, I ejer? I er nemlig aldrig blevet fortalt, at ejerforhold består af 3 elementer. Det består af det element, som I altid har haft, uden at skulle betale noget som helst, som er den alludiale ret til jorden. Alludial ret til jorden er en medfødt ret, som alle levende mænd og kvinder har, og børn for den sags skyld, til jorden, og dyrene også. De har ret til at ernære sig på jorden, bo på jorden, formere sig på jorden og opholde sig lige præcis der, hvor de vil, og færdes frit frem og tilbage. Den ret er blevet taget fra os, fordi det er ikke ret nemt at styre en befolkning, som bare gør, som de vil, og bor, hvor de vil, og bevæger sig frit. Så vi er blevet smidt ned i nogle fiktive kasser. De fiktive kasser hedder skøder, de hedder matrikelnummer, og de hedder bankafdrag, og de hedder selskabsskat, de hedder jordskat, de hedder ejendomsskat, de hedder alle mulige fiktive ting, som intet har med virkeligheden at gøre. Og det har kun én funktion, at tage jeres livsenergi fra jer, hold jer i slaveriet, så I bliver ved med at putte penge i den pengemaskine, som staten er, og det er en pengemaskine, der kun gavner ganske, ganske få udenlandske interesser. Det er ikke i jeres bedste interesse at betale skat. Der kommer ingenting tilbage til jer, som der står i loven. Skattereglementet.
Så den allodiale ret er altså retten til at benytte sig af jorden, det er retten til at bosætte sig på jorden, og det er retten til at eje et hus, som man selv har bygget eller selv har købt, uden at have nogen som helst forpligtelse af monetær art i forhold til denne brugsret eller ejerskab. Så er der det, der hedder legal titel, som er det her dokument, som bankerne har. Og den legale titel, det er kun en fiktion. Det er nogen, der engang har sagt her og sat fire træpinde ned i jorden. Det har matrikelnummer 718B-16 for eksempel. Og så har de lavet et dokument, hvor det samme fiktive tal er skrevet på. Og så er det pludselig en repræsentant for det landområde. Og det eneste, der følger med den her legale titel eller skødet, det er retten til at betale. Så skødet er altså en ret til at betale, hvad det koster, til dem, som har fundet på det her legale titel. Så det er intet med brugsretten at gøre, for den har jeg altid haft. Og så er der en sidste titel, som er den, der hedder equitable title. Equitable title betyder, at man kan have gavn eller fornøjelse af et landområde, det vil sige, at man behøver ikke nødvendigvis eje det, man behøver heller ikke nødvendigvis bo der, men man kan have nogle privilegier i forhold til at benytte sig af det, eller udnytte det i forhold til ressourcer. Man kan have en aftale med sin nabo om, at det sted, naboen bor, der er en bæk, for eksempel. Og i den bæk, der er rigtig mange fisk. Men naboen er vegetar, så han spiser ikke fiskene. Så kan I have en equitable aftale med jeres nabo om, at I må benytte jer af fiskeretten i det område, der svømmer igennem, eller strømmer igennem hans landområde, at I må fange fiskene og spise dem. Det er det, der hedder en equitable title. Så alludial ret til jorden, det er den vigtige her, og det er den, der nu er en lov for, at alle har retten, brugsretten til jorden. Det er også en lov, som ophæver enhver binding imellem monetær forpligtelse og jord, for det er en fiktion, og den er ikke sand, den er ikke baseret på noget som helst faktuelt, det er en fiktion. Så den fiktion er ophævet, så for de er, som har et hus, og som bor i et hus, og som har et kreditforeningslån eller et banklån, nu kan I gå ned i banken med den her nye alludiale lov og sige, kære venner, tak for nu, vi bliver boende. Vi indstiller betalingerne fra i morgen. Og blive boende, uden at de kan røre jer på noget som helst. Punkt. De her lov bliver selvfølgelig forelagt de danske domstole, som jo er en jurisdiktion under det niveau, som vi opererer på som levende. Så når de får at vide, at der er lovgivet for de levende, så er de nødt til at bøje sig. De kan igen, fordi vi har en højere jurisdiktion. Okay. Det betyder så til gengæld, at hvis I skal kunne holdhæve den her lov, så skal I melde jer ud af fiktionen. Så skal I erklære jer levende. Til gengæld så er det jo så slut med at have nogen monetær forpligtelse på jeres ejendom. Så det er altså en hjælp til de af jer, som ønsker at blive levende og træde ud af fiktionen og få et fornuftigt liv. Det er også en mulighed for de af jer, som ikke kan finde et sted at oprette en økolandsby, en permakulturfællesskab. Der er jo masser af statslige ejede jordområder. De ejer kun den legale titel. Allodium, det har altid været vores. Nu er der en lov for, at det er vores. Så det er også en mulighed for jer til at gå ud og udpege et landområde, I gerne vil tage i brug, og så bare tage det i brug. Og der bliver ingen reprimander af det. Så ret skelsættende lov, og så er den sidste lov, det er loven om national danske nummerplader, så de af jer, som ønsker at køre på vejene med jeres egen bil, som I selv har betalt, som I ikke har indregistreret til staten og foræret væk, og ikke betaler nogen vægtafgift på eller grønne afgifter, I kan sætte jeres egen national danske nummerplader, der skal dog være, de skal dog være udformet efter et bestemt design, hvor der er et dannebrogsflag i venstre side. Det kan I se i loven også, hvordan det skal se ud. Tekst, om der er tekst eller symboler, eller hvad I sætter på, ud over det danske flag, det er fløjtende ligegyldigt. Det bestemmer I selv.
Så det danske flag er udelukkende et signal til politiet om, at de har ingen jurisdiktion over køretøjet. Det må ikke standses, det må ikke få bøder. Og det er påhæftet med en bøde til politiet på 10.000 kroner, så frem I bliver standset. Så, og det er alle politienheder. Færdselspolitiet, samtlige politichefer, regionschefer, de 12 regionschefer, eller distriktschefer hedder det vist, og rigspolitichefen, politiets efterretningstjeneste, militær efterretningstjeneste, dronningen og alle ministerier orienteret om alle disse love, samt 50 institutioner, alt i alt. Alle borgmestre er adviseret om det her. Så der er ikke nogen myndigheder, der ikke ved, at de her lov er trådt i kraft, for de har fået det at vide, så de har ingen undskyldning for det, og domstolene selvfølgelig også. Det var lidt af en mundfuld den her gang. Jeg vil rigtig gerne overlade ordet til nogle af de andre rådmedlemmer i rådet, for de har også en lille kommentar at knytte til den. Den første kommentar kommer fra Linnea Rubina, rådskvinde i Council of the Seven Ansvarlige. Rubina, ordet er dit. Tak for ordet, Anders. Vi er alle født lige, men bliver bestemt ikke behandlet lige. Der har altid været dem og os, det vil sige få magthavere, som vi har ladet styre vores liv på mange måder. Mange af dem skjuler ikke engang længere de uretfærdige handlinger, de laver, for de ved, at det ikke rigtig giver nogen konsekvens. Der bliver flere og flere fattige mennesker i Danmark, og forholdene for mange mennesker er helt uholdbare. De fleste mennesker, jeg møder, kan godt se, at det, der blandt andet sker på Christiansborg, er helt galt. De er helt ude af trit med virkeligheden, og at de på alle måder forsøger at få os til at rette fokus mod de svageste, mod indvandrere og andre som en afledningsmanøvre for de uretfærdigheder, de så kan slippe afsted med. Det hjælper ikke kun at snakke om denne uretfærdighed over midtersporet, på arbejdspladsen eller med naboen, over hækken. Det er på tide, at vi rejser os op og kigger vores magthaver i øjnene og siger, at nu er det nok. Nu vil vi ikke være med længere. De skal ligesom kunne mærke, at nye tiltag er på vej fra folket, for at de begynder at vågne op. Og de tiltag skal komme fra hjertet af, samtidig med, at vi står fast i vores kraft og viser, at der er ikke nogen vej tilbage. Vi ønsker ikke længere at leve i denne fiktion, men tværtimod i sandhed og frihed, som er vores fødselsret. Vi må lære, at det er vores ansvar, hvordan vi ønsker at leve. Det har det altid været. Vi har bare indordnet os med det, der er, fordi vi ikke har kendt andet. Derfor må vi, det danske folk, stå bedre sammen for at kunne skabe et nyt fundament. Vi er nemlig hver især en dråbe i det store ocean, forbundet i et usynligt netværk af energi. Det betyder, at vi hver især er en del af en fælles bevidsthed. Og i dette bevidsthedsfelt samles energien fra os alle sammen. Det vil sige, at alt hvad vi gør, hvordan vi opfører os, hvad vi siger og tænker, skaber en følelse, som har en vibration, altså en energi, som bliver en del af dette felt. Når vi så ved, at vi hver især er en dråbe i det store ocean, at vi hver især er powerfulde medskabere, så giver det lige pludselig et andet perspektiv. For det betyder, at vi ikke kun har et ansvar for vores eget liv, men også for helheden. Derfor er det, vi ser i verden, egentlig et udtryk for, hvor mange mennesker, der er kommet langt væk fra sandheden. Det, vi sender ud, er det, vi får tilbage. Både i vores personlige liv, men også kollektivt. Lige nu ser vi rigtig meget individualisme og materialisme. Mange magthavere og mennesker er kun drevet af at forfølge deres egne ønsker, uanset omkostningerne. Det forårsager store lidelser for andre, mange konflikter og krige i verden. Vi skal ikke finde os i uretfærdighed. Der er en anden vej. Vi må vise vores styrke og kæmpe vores kampe ud fra lys og kærlighed. Og huske, at lyset altid er stærkere end mørket. Vi må være ærlige over for os selv. Gå udenom al form for drama. Ha' let ved at tilgive. Og ikke befinder os i fastlåste situationer, hvor vreden, angsten, skyldfølelsen, bekymringen
eller andet har overtaget. I stedet bør vi tale og fokusere på det, der gør os glade og taknemmelige. Gør mere af det, vi synes er sjovt, og bringer os glæde. Tilbringe tid med positive mennesker. Og ved at fokusere på at skabe en bedre verden, det at gøre en forskel, det gør livet lige pludselig meget mere værdifuldt. Når vi når det punkt, hvor vi mennesker har flere positive følelser frem for negative, når vi rejser os op og siger fra over for uretfærdighed, og ikke bare vender kinden til, når vi er ærlige over for os selv, så vil vi opleve, at alt det dårlige, vi ser i Danmark og i verden, hurtigt vil blive transformeret til et sted i balance. For kun med hjertet kan vi se sandheden. Tak for ordet.